Hej sammen og velkommen til endnu en video kanal Og i dag, der er det simpelthen endnu mere Skyblock i Roblox Meget specielt, men det er simpelthen episode 2 Jeg håber virkelig, at I gerne vil se mere af det her Hvis I gerne vil se mere, så smid lige et like på den her video Hvis vi kan ramme 1000 likes Hvis vi rammer 1000 likes, så laver jeg altså det her til en, til en, serie Jeg ved godt, nu er det faktisk episode 2, så vi er jo allerede teknisk set i gang med en serie Men i hvert fald, så kunne det være fedt, hvis I også gad os og mod live, for så ved jeg, om I også gerne vil se det, eller om det er bare mig, der hygger rundt her alene, og ingen, og alle siger, Spyplant, det var hygge nok i episode 1, men episode 2 og 3, nej, stop, stop, hvor er der stop, det skal jeg ikke, jeg gider ikke se mere, det ved jeg ikke noget om, så smid et like, hvis I gerne vil se mere, men i hvert fald, i dag, der skal vi simpelthen ret mange ting, fordi sidst, der går vi gik over den her portal, øhm, mens jeg taler, kan jeg lige mærke, den her økse her, øh, weed op med dig, Uh, sådan der. den her økse, jeg bliver ved med at trykke escape Fordi det er det man gør i Minecraft, og det her det minder meget Minecraft Men i hvert fald, så sidst der gik vi jo ind Der på portal, og så fandt vi Et eller anden, uh, så fandt vi en ny portal Derinde, hvor man kunne gå ind og dræbe nogle slimes Og sådan noget, ret cool Men, så fandt jeg ud af, at uh, det Koster 200 hver gang du skal derind Så du skal altså skaffe mere end 200 kroner når du er derinde Ellers, ja, så er det altså ikke så godt uh, okay, så lige nu Har vi iron? Hmm, det har vi ikke, vi fandt et stik i gear sidst Inde i det der slime sted. Det var ret cool Lad os lige harvest alt det her Ja tak Og så fik vi nogle Vi fik nogle seeds her, ikke? Så op med den der øh, Ned med seeds Og over på den der Og så er det bare at så løs her Sådan Okay, så nu har vi simpelthen sået noget mere Og så er det noget med, at vi skal have opgraderet ting ikke? Vi skal have, lige nu har vi sådan Den dårligste her, ikke? Basic workbench Jeg kan ikke en basic workbench Vi vil have en cooking table Vi vil have workbench tier 2 Vi vil have floral bench Øh uh, nej, det vil vi faktisk ikke, have, står der. Der står, den er brugt til at, uh, til at crafte uh, dekorationsbloks. Uh, ikke lige nu i hvert fald. Måske senere. Sormed. Uh, det vil vi gerne have. Og Basic Workbench, den har vi allerede. Den skal vi ikke bruge til noget. Og vi har en dør. Vi, kunne også vi skulle måske også lave et hus, kan jeg mærke? Men der er lige en hel masse andre ting, vi også vil lave først. Så jeg tænker, at det vi i hvert fald skal have lavet, ikke? Cooking table. Nah. workbench til 2 Det er nok noget, det vi gerne vil have. Workbench til 2 der skal vi bruge 50 wood, 50 stone og 50 iron 50 iron! Det kan du da ikke mene Vi har iron over her Ja, og dem skal vi så Campfire Og så smider vi kul ind i den nederste, right? Nej, det gør det vi ikke engang Vi smider kul ind i den øverste, og så smider vi ud Nej, vi skal, vi skal bruge wood For at brænde iron oh, nej, det gider jeg da ikke jeg, Wood er faktisk Jeg ved ikke, hvordan det er for mere wood Se, hvor fik vi en iron der vi har fået et stykke iron, så godt Og nu er der ikke, mere, nu er der ikke flere partikler, nu tror jeg at det ene træ vi de smider ind, det virker ikke mere Det vil sige, at vi kan få fire iron for et stykke træ Vi kan nå at smelte 4 iron på, det, øh, på den tid et stykke træ tager branden Ved du hvad, det er altså også fint nok, men vi vil altså gerne have mere træ Og lige nu har vi kun to saplings, og det er hele tiden de to samme saplings vi, vil så, vi planter hele tiden De to samme saplings, kan man ikke få flere saplings? Det ved jeg ikke om man kan, men ved du hvad vi kan få speed her Vi løber hurtigere med speed Har vi købt et land, Så vi løber hurtigere med speed Det ved jeg ikke om vi har Kan man egentlig købe noget her? Kan man købe noget for Robux Åh oh, det er der Store Åh oh, Double harvest chance VIP chat prefix ekstra coins Golden portal frame Hmm Okay work starter pack En berry bush seed Fire tree saplings Og fem wheat seeds Ooh! Uh. Den tror jeg gerne vil have Starter pack det bliver et ja tak, for så får vi flere saplings, og det er virkelig noget, vi gerne vil have. Flere saplings. Hvad var det, vi fik der? Berry seeds. Ja, yeah, vi vil da gerne have flere berry seeds. Vil vi gerne have flere berry seeds? Vi sætter et berry seed. Åh, oh, en lille berry seed lige der. Okay, og så skal vi også have fire saplings mere. Prøv at se. Nu, nu starter vi ting, ikke? Prøv at se det her. Bum. Og så også en lige derovre. Sådan er, nu har vi tre. Nu er vi jo ved at lave skov, altså. Og så har vi også wheat seeds. Vi har flere seeds. Så lægger vi dem her, ikke? Og så kan vi faktisk Uh, 1, 2, 3 uh, 4 <laughs> Det ser grimt ud Det ser grimt ud ved du hvad? Det er fint nok Fordi så kan vi sætte flere weeds her Jeg ved ikke hvad vi skal bruge weed til Hvis jeg skal være helt ærlig Så aner jeg ikke hvad vi skal bruge weed til For øhm um Åh oh, vent Jeg kommer til at lave Der var jo faktisk en plads der Vi behøver ikke engang den der Ved du hvad Det går nok Det går nok Nu tror jeg lige hurtigt Vi har jo 300 kroner ikke? Og vi fik også lidt et svær vi? Jo vi har fået lavet et wooden sort. Det gjorde vi i sidste episode um, så lægger vi den der derovre og den der op, og vi har en stone pickaxe også Vi lægger det lige ned, så det hele ser godt ud ikke? Sådan der, så nu har vi alle de ting vi skal bruge her Og så har vi så alle mulige andre materialer Og det koster 200 Så vidt jeg ved 200 kroner, for at komme hen til det der sted Det der øhm, Slime sted der, ikke? og lige nu har vi 358 kroner Uh, det er godt Det er virkelig meget, og så er der det her kulnød Som man kan hakke Jeg kan se faktisk, at de har lavet spillet lidt bedre fordi sidst, der var der sådan nogle firkanter her og sådan noget. De, man kan se, at de virkelig har gjort, uh, gjort, sig mere umage. Det er rigtig godt. Okay, så nu tænker jeg egentlig bare lige, vi hugger lidt flere ting. Det er mærkeligt egentlig, at vi et ikke kan bruge kul. Men det giver måske god mening, fordi det er jo sådan et, det er jo et bål, ikke? Og et bål, det er måske lidt svært at smide kul på. Det er jo måske kun brandmand man på der. Så det giver måske faktisk ret god mening, nu hvad jeg tænker om. Men vi vil jo gerne have nogle flere, fordi man kunne få nogle mega fede ting ind. Adventurer. Der kan man købe nogle forskellige ting, og så kan man sælge de her Som giver alt muligt godt Prøv at se, den her, den kan du sælge for 300 coins 100 coins Og 100 coins, nej, what? 100 coins og 15 coins Så hvis vi finder en pink slime, så har vi allerede tjent, hvad hele den her koster Fordi det koster 200, ved du hvad, vi prøver at købe den Prøv vi at købe den? Mm, ja, vi prøver at købe den Vi køber den, nu, åh, vi... Oh, vi behøver jo ikke engang at gå derind nu Vi har den bare, ved du have, Nu har vi den her key, nu lægger vi den Væk, og så går vi over til vores base igen Fordi vi vil rigtig gerne have et workbench tier 2, for jeg tror med det workbench tier 2, så kan vi købe måske armor, jeg ved ikke om man kan få armor, men i hvert fald så kan du nok få et bedre svær, og vi vil så gerne have et bedre svær, fordi det tog ret lang tid, hvis jeg skal være helt ærlig, tog det ret lang tid at, øh, at dræbe de der slimes der var, jeg tror det er deroppe måske man kommer, det tog ret lang tid at dræbe de der slimes der, så derfor så tænker jeg, at hvis vi får en workbench tier 2, så kan vi nok lave nogle meget bedre svær og alt muligt godt. Sådan så det går meget hurtigere Og så får vi mega hurtige penge Men det vil altså sige at Vi skal bruge 50 wood 50 stone Og 50 iron Lige nu har vi Jeg har 30 plus 14 Uh Vent 14 iron Hvis jeg miner den her Boom Iron ore Okay så fik jeg iron ore Så det vil sige 32 plus 14 Det er 46 Vi mangler kun 4 iron Så har vi nok Vi, vi skal nemlig også have stone Vi skal også have stone Hvor meget stone har vi? Bum, Vi har lige nu 48 Nej det er kul 17 stone. Okay, vi skal bruge lidt mere stone, kan jeg se. Så en lille smule mere iron og meget mere stone. Og også meget mere wood. Sådan der, nu har vi lige præcis 50 iron. Og nu har vi kun... Jo, oh, vi har 32 stone. Det går hurtigt. Men vi får også ret meget stone. Der fik vi to stone. Og der fik vi tre stone. Så der får vi fem stone. Jeg tænker, vi skal have måske også lidt mere iron. Men det kan vi selvfølgelig altid få øh, bagefter. Men problemet er wood. Problemet er helt klart wood. Fordi vi skal bruge wood til at smelte jernet. Og vi skal bruge wood til vores workbench. Vi skal bruge så meget wood. Og det er ikke noget, du kan farme. Men kan jeg farme det her? Jeg kan trykke, det prøvede vi sidste ja, jeg kan ikke trykke på det her wood ting. Det skal være på vores egen ø, at vi får wood. Så det kommer, I kan nok se, det, det, er wood, vi kommer til at mangle rigtig meget af. Hey, nogle af vores træer er groet. Jeg ved faktisk ikke, om de her kan måske ikke gro, fordi de der er der. Det kan godt være, vi skal sætte dem med mere afstand. Ved du hvad? Det tror jeg lidt, vi skal. Vi skal nok også have udvidet lidt. Så vi skal nok have minu noget dirt så vi kan udvide vores farm en lille smule, eller vores ø en lille smule. Fordi lige nu, så synes jeg, at den er ret lille til alt det, vi har. Vi har 30 græs, ikke? Og nu groede den der, fordi... Og nu groede de der to andre. Vi skal have sat dem med meget større afstand, tror jeg. De kan altså ikke... Så mange seeds, som vi, eller så mange øh, sapling, som vi nu har. Så meget har vi altså ikke plads til på den her ø. Så nu skal vi have udvidet det lidt smule. Så nu gør vi bare sådan her, og så udvider vi lige med alt det dødt, vi har. Og jeg ved ikke, hvor vi har fået det her dødt fra. Uh, det har vi nok bare fået fra at mine det på vores ø. Så jeg ved ikke helt om det er Det er måske mindre heldigt Nu gør vi sådan her Bum Har jeg taget det fra der Det kan godt være jeg bare har taget det en gang derfra Nu sætter jeg tilbage igen Ingen anelse Ingen anelse Okay Nu sætter vi i hvert fald lige noget mere Vi har kun 6 stykker tilbage Gør vi sådan her 2 1 Sådan der Og så er det lige et hul der For dem der Hvis der nu er nogle fjender der kommer Så falder de ned i det hul Det kan jeg bare mærke Jeg kan bare mærke at de falder ned i det hul Oh Berries Jo tak Plus 1 i berries Okay Nej vi plus 2 i berries Vi fik faktisk to berries Okay så hvis vi skal sætte dem Vi sætter en helt derud. Helt derude, det må der gerne være, ikke? Så må der nok også gerne være en lige der Og så må der nok også gerne være en helt derude De kan da godt gro, ikke? Altså, alle, alle sammen, de kan godt gro Og tre, så sætter vi en der En i midten, og en øh, En helt derude Sådan der, nu har, de, nu har vi spredt dem godt og grundigt ud Nu burde de alle sammen godt kunne gro Åh, nu er der flere træer, der er groet Men, jeg kan se, det her træ er ikke groet Det tror jeg ikke kan gro, fordi det der er der Så de er for tæt på hinanden, åbenbart Amen altså Altså, kan du ikke bare gro træ? Det er lige meget, om der er et træ, der er tæt på. Har du, er du bange for Se, nu grud, det gro, lige der, sådan. Okay, så de kan åbenbart ikke være tæt på hinanden. Og jeg tror, at der er lidt plads imellem sig. Det kan være, at jeg skal sætte det her træ sådan her over Det kan godt være, og så er der nemlig plads til alle træer. Alle skal føle sig vel. Nej, der er også en. Oh, nej. Okay, så den her, den skal stadig være helt derovre. Og så skal den her måske være sådan her så kan, den kan vel godt, eller måske kan den heller ikke gro nu, uh, det ved jeg ikke. Nu må vi se, vi sætter dem alle træerne på samme plads, for så finder vi ud af, hvilke træer kan stå hvor. Okay, så den her kan åbenbart ikke, fordi den er for langt. Um, så den her skal måske, ja, ved du hvad, den her kan, den kan jo godt være på den anden side af den der. Det tror jeg. Så nu burde du gro. Nu, nu synes jeg bare, du skal gro. Og så er der den her, vi har, vi har en, faktisk nok, jeg tror vi har nok træ nu. Ja, den groede. Sådan. Åh, oh, jeg glemmer at sætte den igen. Glemmer at sætte den igen. Sådan der. Nu tror jeg, alle træer kan gro. Forhåbentlig. Forhåbentlig alle træer kan gro. Så hvis jeg sætter den her der, du burde alle træerne kunne gro. Okay, men mens jeg venter på træerne at gro, så har jeg simpelthen skaffet mig 53 iron. Jeg har simpelthen lavet alt iron, jeg havde om. Og nu er vi 64 wood, 53 iron og 70 stone. Det vil sige, kan vi smule ind F, use og... Um, det er ikke den der. Tier 2, workbench tier 2. Crafted. Vi har fået en workbench tier 2. Boop sådan der. Workbench tier 2 Hvad kan vi lave inden workbench tier 2 Vi kan lave En stone pickaxe Ja Og oh, en anvil En anvil Uh Det er nok så vi kan lave uh, Iron ting Coloring station Stone cutter. Okay Bricks En chest Ja chest det har vi så ikke lige brug for lige nu um, Workbench tier 3 Okay det kan godt være vi Og oh, uh, steel rod Stone brick Maplewood Det kan godt være at vi uh, Det gør vi nok senere det der Tier 3 det er lige lovlig meget Campfire Ja, den har vi allerede der. Den behøver vi ikke. Vi kan stadig kun lave Wooden sort, står du det? Ej, vi kan stadig kun lave Wooden sort. Jeg tror måske, det er, fordi, vi skal bruge en anvil. Det er nok den, der gør, at vi kan lave alle de fede ting. Åh, oh, men jeg tror faktisk, alt det her, vi kan lave her, ikke? Det kan vi jo også lave her, ikke? Men der er bare kommet flere ting til, så jeg tror faktisk, den dag, kan vi mine den der. Bump, bump, bump. Jeg skal ikke bruge dig mere. Basic Workbench. Du er ubrugelig lige nu. Åh, oh, ikke, ikke, sådan der Øh, uh, E, hey, bum, du kom derop Og så kan du ligge der og tænke over, hvad du har gjort For jeg kan ikke bruge dem mere Nu er det en anvid, vi helt klart skal bruge Yes Alle træerne er groet på én gang Prøv lige at se, hvor smukt det ser ud Jeg synes, det ser så smukt ud De er alle sammen noget til enighed om Vi kan alle sammen lige være her Skubber du lidt, så kan jeg lige Prøv at se, de kan lige Lige deroppe, der er ikke så meget plads Men de kan alle sammen være her Det er så godt det her Og nu har jeg simpelthen også været ud og skaffe Øh, uh, Kan vi gå den? Jeg har skaffet 50 iron Hvilket vil sige, nu kan vi simpelthen lave en anvil, og det vil sige, at vi kan få nogle mere gode tools, tror jeg. jeg så en anden en, da det var, jeg var ude min, så så jeg en anden en, der, der havde en Iron Pickaxe. Han minus hensynligt hurtigt med den Iron Pickaxe. Vi skal så meget have en Iron Pickaxe. Jeg glæder mig virkelig meget, og så skal vi have bedre svær, og bedre alt muligt. Kan man få armor? Det ved jeg ikke, om man kan, men i hvert fald kan man få bedre tools. Og lige når vi har fået bedre tools, ikke? så skal vi ind i den der slime portal og dræbe en hel masse slimes. Vi skal få så mange penge, så, det, så alle tror, det er løgn. Har du så mange penge, Har du så mange penge? Jeg har så mange ting Jeg har lige præcis mange ting For jeg har nemlig skaffet Jeg har skaffet Rigtig mange ressourcer Sådan Nu har jeg skaffet mig Eller nu har jeg lavet alt iron op Nu har vi 53 iron Og de her træer de gror altså bare Jeg, jeg har hugget virkelig mange træer Vi har 88 træer Og 111 stum Vi har masser af alt muligt Så nu Siger vi Anvil Craft Vi har nu craftet en anvil Så godt uh, den tænker jeg Hvorfor er der en blomst der Hvem har sat en blomst lige der Det var overhovedet ikke noget Jeg havde planlagt Der Okay anvil Use Prøv lige se. Steel Rod. Okay, det aner jeg ikke, hvad vi kan bruge til. Men Iron Pickaxe og Iron Axe. Desværre er der ikke nogen svær. Hvorfor, er der ikke, hvorfor, kan jeg ikke lave andet end et wood sword? Jeg vil lave noget bedre end et wood sword. Skal jeg virkelig bruge Workbench tier 3 for at lave et bedre svær? Og det mener du ikke. Det skal jeg nok, tror jeg så. Så skal jeg nok bruge noget bedre end det, jeg har lige nu. Måske en Sword? Nej, det skal jeg nok ikke. Det er ikke det. Cooking table? Workbench til 2 Floorbench Der er ikke nogen Det er workbench til 3 Vi helt klart skal bruge Må du hvad Det gider vi godt nok ikke vente på Det kan jeg mærke at vi ikke gider vente på Vi vil have alle de her mega fede ting Og vi skal bruge Ikke selv meget Wood 10 til hver Det er mega let Men Vi skal bruge meget egen 20 af hver Men ved du hvad Det kan vi sagtens hurtigt skaffe Og når vi går det ikke? Og skaffer alt det iron Så tænker jeg Nu gider vi ikke vente mere Nu smutter vi altså over I det der slime sted Ved du hvad Det gør vi nu Nu smutter vi over Til det slime sted Og så farmer og farmer jeg Så meget og, og vi har jo betalt 200, ikke? Det vil sige, hvis vi, skulle, hvad hedder det, hvis vi skulle have de her penge tilbage igen, så skulle vi give ham her 14 grønne slimes. Bare for at tjene pengene ind igen. Men vi skal jo ikke kun give ham 14, fordi hvis vi betaler 200, og så får sådan 200. Det er lidt roligt. Vi skal jo selvfølgelig tjene penge, så vi skal give ham over 14 grønne slimes. Eller selvfølgelig øh, to af de her blue slimes. Eller hvis vi bare finder en pink slime, så har vi nok. Men i hvert fald 14 grønne slimes. Nu går vi derind. Og vi har mistet nøglen nu. Men ved du hvad? Det er fint. Fordi. Og oh, der, der, var en derovre, men han gik eller så døde han Fordi vi døde jo sidst Det ved jeg ikke om I kan huske Vi døde jo sidst herinde Og det var ikke så godt Fordi så, så, så kom vi jo ud igen Og det skal vi virkelig ikke Vi skal altså ikke dø Og jeg kan mærke at allerede nu at Vi er allerede ved at blive angrebet ah. Okay Så vi skal egentlig bare klikke alt hvad vi kan Og hvis vi finder en slime der er bedre end grøn Så skal den slime altså bare dø Så er vi er glade med Åh oh, en pink slime En pink slime En pink slime Det var lige præcis det jeg sagde Hvis vi finder en pink slime Eller en, en, blå slime Så skal de bare så meget dø De skal så meget dø Kan vi lige dræbe de her grønne nogle først? Sådan så de andre lige, den der pink slime lige Nej nej, du skal ikke tage min pink slime, det er min pink slime Jeg håber du dør den pink slime, jeg håber jeg som dør den pink slime Det er min, jeg fandt den først What, jeg fik ikke noget Der var en af to, hey, nej, de tog min ting Ej, det mener du ikke, de tog min slime Jeg fandt den pink slime Og så tog de den bare fra mig Ej, det kan de ikke mene De har taget min pink slime fra mig Og nu smutter de igen Nej, han er der der, der var tre, så er der en der kommer ind To pink slime og smutter igen det var så ondt af dig. Det var så under dig. Det kan du, ikke blive, det kan du bare ikke øh, være bekendt. Okay, ved du nu bliver vi altså simpelthen nødt til at dræbe en hel masse lives. Kan jeg tage de her tre egentlig? Det kan jeg ikke, nej. Det kan jeg desværre ikke. Okay, ved du hvad? Jeg tænker også, der er jo faktisk også års her, ikke? Du kan se, der er kul over der. Så vi kunne jo godt mine det her kul. Mens vi venter på... Okay, ja, så er der folk, der kan angriber mig. Vi kunne godt bare også mine lidt. Mens vi venter på At der spawner nogle bedre end grønne slimes Jeg ved ikke om det har noget at gøre med At der kun kan kun være et eller andet antal slimes Så du bliver nødt til at dræbe nogle grønne Før der til sidst spawner andre Det ved jeg ikke om det det der, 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 der kommer til at ske Jeg kan lige se Har ham der et bedre end woodsort. Nej, det er så også umiddel. han der, han også kun har et woodsword. Et woodsword. Okay, vil du være? så er vi ikke alene. Vi er ikke alene om det. Åh, oh, en blåslang! En blåslang! Det er min, det er min, det er min, det min! Du skal holde dig lang langt væk. Nej, jeg kan se, at han kommer på vej. Han var nu. Dø, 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 Prøv at se, han får den sikkert. For det er sikkert en eller anden, det er den, der la, uh, får det sidste slag eller et eller andet. Nej, det er min blå slime. Det er min blå slime. Du kan ikke tage den. Du kan ikke tage min blå slime. Det er min blå slime, det der. Come on. Det er min. Fik den? Han fik den os? Yes. <laughs> Hvorfor tager han alt det der? Det er så ondt. Det er så ondt. Han tager min slang. det var sikkert også ham, der tog den penge. Det var også ham, der... Hvordan fik han den? Jeg har slået mange flere slag end ham. Jeg så den før ham. Det er ikke færdigt, der. Okay, vi har farmet rigtig meget, og der er en mand her. Det er Liata. Det er Liata. Han går og smider mad til mig hele tiden. Prøv at se, han går og smider onion seeds. Prøv at se, han har smidt, så meget mad til mig, hvis vi lige går herind. Prøv at se, han har smidt mig øh, fem brød en, hvad hedder det, et stykke, et løg, og han smider mig også nogle andre ting, som jeg ikke helt samler op, så kan også nogle seeds, kan jeg spise det her brød, om, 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 oh, vi får liv, præcis vores liv går opad, når vi spiser brødet, Boop. sådan der, vi får liv af det, nej, det skulle vi da bare tænke på, what, det er faktisk ret godt, at vi får liv af, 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 alle de der ting der, uh, det er ikke dumt, og det er nok det weed, vi har jo, lige nu har vi 66 weed, så hvis vi laver sådan en eller anden cooking station eller hvad det er Så kan vi jo nok øh, lave en hel masse af det om til brød Og så får vi rigtig meget Og det er jo rigtig godt fordi så får vi liv Det, det er bare det der giver liv Okay det er rigtig godt Men jeg har faktisk nu farmet 23 green slime og en blå slime Det vil sige allerede nu har vi jo faktisk tjent øh, 200 kroner Så det har, været, det har været worth indtil videre Og det synes jeg er ret godt Så vi kunne godt gå tilbage nu og sige at det var det Um, og jeg har faktisk også farmet rigtig meget iron, mens jeg har været herinde. Jeg har nemlig farmet. I kan se her. Uh, hvor er mit iron? Og oh, der der der. 42 iron har jeg lige nu. Det er altså virkelig godt. 42 iron har jeg fået. Um, og derfor så uh, kan vi jo faktisk godt nu uh, lave en iron pickaxe og et iron, og en iron axe. Det kan vi godt lave, og jeg tror, at de er meget bedre end det, vi har indtil videre. Um, okay, vil vi dræber de her to? Og så går vi tilbage. Den døde. Vi fik desværre kun en af dem. Åh, oh, der er en blå. Der er blå. Jeg får den nok ikke. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg har kun fået en blå én gang. Og der har sporet sådan 3-4 blå. Uh, det er lidt irriterende. Fordi den ene gang, hvor jeg fik en blå, det var fordi jeg var den eneste, der slog på den blå. Og så til den. Og det er også nu ser det ud som om. Så forhåbentlig kan vi da lige få en blå her. Den, den er grøn skridt først. Kan du lide det? Oh, vi fik den grønne også. Please ikke tage min blå. Det er min blå. Åh, oh, vi fik den. Vi fik den sådan. Ved du hvad? Nu smutter vi tilbage. Nu smutter vi simpelthen herud. Bum. Og lad os bare lige tjekke, nu kan vi ikke gå ind igen, Det kan vi ikke, nej. Men så går vi ind til ham her, og så siger vi sell all. 360 får vi. Husk, vi betalte kun 200 for en, for en nøgle. Bum, nu har vi, lad os lige se, 500, og så kan vi sælge all to af dem her. Bum, nu har vi 718 kroner. Det er altså virkelig godt. Sådan der, nu har jeg simpelthen lige skaffet rigtig meget iron. Nu har jeg lavet alt iron op, og det tror jeg er nok. Iron X Craft. Come on. Den er crafted, tror jeg. Og Iron Pickaxe. Craft. Nu har vi craftet Iron Axe og Iron Pickaxe. Lad os nu lige. Bare lige se. Hvor, hvad hedder det. Hvor god. Altså den er i forhold til. Hvis vi tager først en Wooden Axe. 1, 2, 3, 4. Det tager 4 slag. Med en Wooden Axe og fælde 3. Lad os lige prøve nu. 1. 2. Det tager to slag, med en Iron, det går dobbelt så hurtigt. Bup, bup. Og den her. Bup, det er så godt jo. Det går jo virkelig hurtigt det der. Ja yeah, tak. Så det er virkelig det er værd. Det er det der. Nu kan jeg ikke helt huske hvor de stod dem her. Nu prøver vi i hvert fald. Jeg tror de stod der og der og herover og så er der så kun en tilbage. Så ved du hvad? Jeg ved ikke om vi jo vi kan jo godt kaste. Øh, hvordan er det nu man kaster? Øh, vi holder den her i hånden og så er det Q T. Hvordan kaster vi den her? S øh. Hvordan Hvordan kaster man det her? Jeg kan ikke huske hvordan man kaster der var en eller anden Jeg tror det var Q sidst faktisk Jeg, jeg ved ikke hvordan jeg kalder Jeg har den her Den her axe her, Meget ubrugelig Men nu er den der i hvert fald uh, Okay og så nu skal vi også teste Vores stone axe På noget af det her uh, Noget af det der er derovre Fordi så skal vi også se Om den er blevet meget hurtigere Hvilket jeg rammer tror jeg. Den er selvfølgelig ikke blevet lige så meget hurtigere, fordi vi havde allerede en stone, og nu får vi iron, så det er ikke sådan en lige så stor opgradering. Men hvis vi prøver med uh, kun at angribe noget stone, eller hakke noget stone. Vi tager stone 1, 2, 3, 4, 5. Det tager 5 med øh, at hakke et stone. Nu tager vi vores Iron PX og hakker den sammen. 1, 2, 3, 4. Ja tak. Åh, oh, han kaster Iron til mig. Øhm, uh, tak. Tusind tak da. Det er da sødt af dig. Tusind tak for det. Lad os se på med, med, hvad hedder det, med det her igen. Han kaster, han kaster Iron til mig. Det, det, det tager jeg som ja tak. Okay, lad os lige prøve at hakke det her. 1, 2, 3, 4. Det tager 4 at hakke kul. Åh, oh, han kaster godt nok meget til mig, men... Kan vi lige skrive... Uh. Tak Tusind tak for det Det var sødt dig Okay Så det tog fire at hakke kul Så nu prøver vi at den her At hakke noget kul 1 2 3 Så det går en hurtigere Og lad os prøve med iron Hvor hurtigt tager det med iron? 1 2 3 4 5 6 7 Det... Åh det? 7, Det tager faktisk ret øhm, Lang tid at hakke iron Men det er jo så også kommet min stone Nu kan jeg ikke lige finde noget iron lige nu Så vi, vi miner lige nogle af dem her indtil der kommer noget iron. Der! Okay Er vi klar? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, så det tog 7 med en stone, og nu tager det kun 5. Det vil sige, at den er bedre. Og det ved jeg ikke, hvorfor vi skulle teste. Men nu har vi bare testet, hvor meget bedre den er. Og den er faktisk ret meget bedre. Så det er virkelig, virkelig fedt, når vi har fået en Iron Axe og en PX. Vi, vi, har stadig kun et, hvad hedder det, Wooden Sword, og det er virkelig irriterende. Altså, jeg siger det mange gange. Mange tak, fordi du kaster de ting til mig. Men det behøver du ikke. Skal der selv have din Iron, altså? Jeg vil ikke kaste egen til andre. Det vil, jeg sige. Jeg keder det, men jeg vil nok ikke kaste egen til nogen andre. Øhm, du kan jo sælge dit egen, kan du ikke? Hvis du have hen Prøv at Du kan se at Iron for 6 I 6 stykker Hvis du ikke skal bruge det Så bare sælg det I stedet for at give det til mig Det skal du da ikke gøre Okay I hvert fald Nu har vi øhm, Nu har vi nogle ret gode ting Så jeg tror det næste vi skal bruge Det er At vi skal, vi skal have opgraderet til Workbench Tier 3 Fordi Jeg håber virkelig på At tier 3 kan gøre At vi kan få noget bedre End et et wooden sword Det kunne være virkelig fedt med det her Stone cutter. Det er den, vi skal bruge. Nej, skal vi bruge stone ja, det tror jeg. For hvis vi skal have stone brick, så skal vi nok have en stone cutter. Og det skal bruge 40 iron. Og hvis vi skal bruge steel rod, det er en man laver herinde. Ikke? Ja, det er med kul og iron. Og jeg ved ikke, er det en steel rod, som koster 25 iron? Det håber jeg ikke. For det er dyrt. Det er godt nok dyrt, hvis det er sådan, det fungerer. Det kan det godt være, for vi skal bruge 20 steel rod. 20 gange 20. Det er, det er 400. Det er 400 iron, vi skal bruge Åh oh, nej 400 iron for at lave en tier 3 workbench Hva? Det er dyrt Maple wood Åh, oh, det er nok Så skal vi nok have den her, ikke? med. Åh, oh, den kan vi lave Den kan vi lave, det her laver vi Sawmill Hallo? Need resources Ja, den har vi lavet, ikke? Sawmill, den er der Sawmill Hvor kan den være? Den kan være Der Og oh, der er en blomst Kan du smutte blomst? Jeg skal ikke bruge dig lige der um, Sådan der Sådan og hvor vores øh, Og vi har en sapling, vi glemt at sætte. Den sætter vi der Okay, så nu tror jeg, at den har sårmet her Click to deposit item into sårmet Okay, så vi lægger Vi lægger de her Og så koster det kul Okay, og hvad laver den det så om til? Den laver træ Om til hvad? Åh, oh, det er der Wood plank Den laver træet om til wood plank Det er godt Sådan der Og det er så det, vi kan bygge med, tror jeg ikke Men det er desværre ikke det, vi skal bruge vi skal bruge Maplewood. Hvordan får vi Mabel Wood? Maple Fence. Det er fordi lige nu har vi Wood. Men vi skal bruge Maple. den en anden slags Wood, tror jeg. Jeg ved ikke, hvordan vi... Hvis I ved, hvordan man får Maplewood, må I meget gerne skrive det. Men i hvert fald, så tror jeg simpelthen, at det bliver alt for den her video. Jeg håber, at I nød den, og jeg glæder mig meget til at fortsætte den her serie, hvis I selvfølgelig gerne vil have det. Så husk at smide et like på videoen, hvis I gerne vil have, at jeg fortsætter den her Skyblock-serie i Roblox. Men i hvert fald, så vil jeg egentlig bare sige tusind tak, fordi I så har givet mig video. Og oh, så, så, så er der altså at sige, inden vi ses til næste video. Ej!